Så er 2015 i gang, og her er Svane og Mühlenberg, vores politiske magasin, som nu kan ses over på moderskibet midtfyn.dk. Hvad skal vi tale om i dag? I dag der skal vi tale om den kampagne, som Socialdemokraterne har sat i gang, og som er blevet meget kritiseret og diskuteret. Og så skal vi tale om en anden ting, nemlig udsigten til måske billigere brotakster over Storebælt. Alt det, og måske også noget mere, får vi se. Kan du se mere over på mit film fra nu af, så kig over.